Har vi fået hørt den? Det tror jeg ikke. Baby tårnet deroppe. På venstre side tårnet om baby. Den var tæt på det der. Det var tæt på. Hvor sidder den her? Jeg har en, der sidder over på venstre side, tror den herovre. Og så har vi også minimum en herovre. Jeg var tæt ved lige beskudt 12 derovre. Hvorfor kan du nå trods min gun blev tør batteri? Nedad. Jeg ved ikke, hvad der skete. Det jammer også, men så ikke skyde. Nej, sætter vi egentlig. Thank you.
skal væk herfra. Lige i dag. Ja! Ja! Venstre side herovre. Vi har også en herovre! Den vej på! Jeg kan ikke se en fucking nyt. Fucking hell, man. Nice push.